Jamen, grunden til, at det er vigtigt at afholde netværksmøder, som det vi har været til i dag, det er, at vi har behov for at kunne begå os internationalt. Og det betyder, at vi skal til at dyrke en kultur, der handler om at kunne netværke, der handler om at kunne samarbejde. Og det lærer man, det bliver man dygtigere til ved at komme her, og det er noget, som giver en masse muligheder, der gør, at vi også kan finde vores plads internationalt. Jeg har lært noget om, hvordan tænker man i EU, hvorfor tænker man, som man gør i EU. Og det er rigtig vigtigt, både for at kunne være med i en ansøgning på den rigtige måde og få succes ud af det, men det er faktisk også noget, man kan lære en masse af, fordi der ligger rigtig dybe tanker bag det, der foregår i EU. Så hvis man vil deltage i en kvalificeret debat og have udsyn, dannelse, så er det også noget, man skal lære noget om, fordi der sidder faktisk virkelig dygtige mennesker, og der bliver lavet ting på meget højt niveau. Jeg har fået nogle entry points, jeg har fået nogle indfaldsvinkler til, hvad er det, der kan være relevant? Hvad er det for nogle initiativer, der kan parres med de idéer og de muligheder, som man skal se ude i virksomhederne? Samtlige de indlæg, der har været i dag, de har til syvende og sidst konkluderet, hvad er det for nogle vinkler, man kan tage på de her calls, der kommer i EU.